Hvor er I dygtige. Jeg tror, han er ved at finde sin egen plads, ja. Se. Hvor er I dygtige. Hvad laver du derovre? Hej, Sviske. Se. Freja, prøv at se. Det er vist bedre, hvis du ligger dernede. De vil have med. Freja, kom. Ej. Så læg dig. Dæk, Freja. Freja, dæk. Se. Kom. Rulle. Se. Så sætter vi lige en blå hat. Så, kom her. Kom her. Ja, kom her. Ja, så. Hvor I var dygtige. Skal du ikke med? Hva? Er der for mange nye dufte der? Ja, hvad var det? Hva? Der burde være Ja, så gå over og find hende. Hvor er hun henne? Se. Nej, Freja. Freja. Jeg tror ikke, at det sidder nu. Se, lig dig. Freja, dæk. Dæk, Freja. Nu. En blå kunne der følge med. Så roligt. Så. Det er herovre.